Velkommen til Gentofte Lokalradio og programmet EM på tværs. Vi skal snakke EM i Frankrig, og med os i dag på linjerne har vi tidligere Brøndby-træner Thomas Frank og kulturministeren Bertel Haarder. Ja, kirkeminister. Kirke- og kulturminister, kan man sige. Ja. Godt. Hvis vi starter med kan man jo sige, EM's helt store stjerne, Ronaldo, et træningsmonster ud over det sædvanlige. Spiller ikke en særlig god kamp mod islændingene. Hvad er hans form i øjeblikket, Thomas? Jo flere historier man hører Ronaldo, jo mere og mere får respekt for ham, også som du siger, i forhold til hans evne til at bare vil træne mere og mere dedikeret. Det er der mange, der kan lære noget af. Han er ikke kommet sovende til det kan vi godt blive enige om. Og det kan vi hurtigt blive enige om. Hvis nu vi tager Ronaldo og sammenligner ham så meget man nu kan med en Griezmann, hvad er det Ronaldo kan i forhold til ham? Alt. Nej, det er selvfølgelig over. Det er unuanceret. Jeg synes, han er mere unik. Jeg synes, han kan nogle ting i små områder, som er helt vanvittige. Jeg synes, han har et mere spektakulært afslutningsrepertoire, og han kan gøre noget sådan, ud af ingenting. Og kulturministeren, samme spørgsmål? Jeg er kirkeminister. Undskyld, samme spørgsmål til kirkeministeren. Du vil gerne have mig ud i alt muligt plader, og det vil jeg ikke. Nej, overhovedet ikke, Bertel. Altså, men vi skal jo snakke EM. Jeg troede, vi skulle snakke om fedmeoperation. Jamen, det skal vi ikke. Altså, det er jo EM på tværs. Vi skal snakke EM. Gud, og derfor... nej! Jeg vil skide på jeres agurkeproblemer. Jamen, vi har jo Thomas... Jeg for at komme i fjernsyn. Jeg gider ikke komme i fjernsyn. Jamen, du er Kan jo... du ikke sige det? Jeg hader den der. Jeg gider ikke komme i fjernsyn. Kan du ikke sige det? Jo, men det her er jo radioen, Bertel. Jeg fik at vide, mens jeg sad og spiste risengrød med min kone, at jeg skulle i fjernsyn. Risengrød. Jeg tror faktisk også, at jeg ender på en risengrød med masser af kanel, smør og saftevand. Ja, lad os lige prøve at lægge nissebanden lidt på hylden her, og så komme tilbage på sporet. EM i Frankrig, Thomas. Jeg ved, du har et spørgsmål til Bertel. Ja. Og ikke... Spørg for satan! Enig. Spilfilosofi er noget, der hænger på en væg og samler støv, mens taktik afgør fodboldkampe. Hvad er forskellen, vil jeg nok hellere spørge? Spændende spørgsmål. Bertel, hvad siger du? Jamen, det er jo lige præcis det spørgsmål, jeg ikke vil have. Hvad er forskellen? Spørgsmålet er jo fint op, Bertel. Altså, hvad er forskellen, som du ser det? Salmesang, og så videre. Salmesang, ja. Nej, salmesang, det lyder forhåndsvagt. Jeg får røde knopper af det spørgsmål der. Og det skal vi ikke ud i, så lad os prøve, lad os tage et andet. Er du frisk på det, Bertel? Jeg vil selv bestemme, hvad jeg svarer. Ja, inden for rimelighedens grænser vel, eller altså... Jeg svarer det, der passer mig. Okay. Thomas, et nyt spørgsmål til Bertel så. En angrebsstue, der scorer 30 mål per sæson, er mere afgørende end et forsvar, der kun lukker 30 mål ind i en sæson. Så kontrollerer man selv begivenhederne. Ja, men hvis vi har en angrebsstue, der scorer 30 mål. Jeg har lige givet dig et meget udtømmende svar. Nå, så det var forsvaret, eller? Ja, men det er jo også fordi... Hvor er bolden? Er den herude? Lander den her? Det er igen det der med, du ikke vil finde dig i mit svar. Er bolden undervejs? Altså, det bliver jo debat om debatten. Placerer de sig her, spillerne? Nu kan det simpelthen være nok. Nu kan det Det simpelthen... er med 2 nede, eller 3, og nogen i et midtbaneled, og 4 på sidste linje, og enormt Jeg fleksibel. kan simpelthen ikke rumme med i hovedet, og du har fået dit svar, og du får ikke andre svar. 4-4-2 uddød om 5 Ved år. du hvad? Nu er det fandme nok. Jeg er rasende. Det er jeg skuffet over. Så lad os da for fanden tage det en gang til. Hvordan synes du, han opfører sig? Jeg vil helst ikke blande Jeg til ved ikke, i... hvad fanden det er for et interview, det her. Jeg ved ikke, hvor meget bøvl jeg har haft med det her. Nej, men vi kan jo prøve Nu er det at... anden gang på en uge, at du kan få mig op i det totalt røde felt. Altså fuldstændig skingerne sindssyge vinkler på sager. Sov på det, op med hovedet, videre i morgen. Fordi det er sådan, det er. Godt, så er vi færdige. Dumme svin. Jeg tror, vi mister Bertel der. Det skal jeg selvfølgelig beklage. Thomas, en afsluttende bemærkning fra din side på det her? Nej, vi skal hjem og god nat søvn, hvis man kan få det oven på det her. Ja, det bliver nok svært. Tak fordi du stillede op alligevel. Som altid, lytterne, smid jeres FIFA-tips ind på Facebook-siden, så tager vi det næste gang, vi kører EM på tværs. Pas på jer selv derude.